Okay, gør ikke noget, så er vi fremme. Vi er fremme nu, hvor vi gerne vil være. Elis, Asger, snart sammen. På den rigtige side, Elis. På den rigtige side, Elis. Der, på den rigtige side. Ja, det er fint der. Sådan, nu er du styr på rolig, Elis. Nu er han foran dig. Nu er han bag dig, Elis. Yes. Asger her. Godt. Ja, prøv da. Yes, hvad så? Kan vi skifte siden? Ja. Hurtigt. Rolig, Asger. Lidt foran ham. Lidt foran ham. Sådan. Rolig, Asger. Hold øje også bag i, Asger. Asger, du har også en mand bag dig nu. Jeg siger, få afsluttet. Kom igen, det er glimrende lavet. Kætte! Næste gang, råb højere! Lidt tilbage, Eamon. Yes. Kom bare. Tryk på. Godt, Asger. Foran den. Godt, håndtrykket. Yes, tilbage, Asger. Kom ud af! Ud. Ja. Ja! Jeg siger det i orden. Jeg siger, god idé! God idé! Hold i gang, gutter! Falde. Asger falde lidt. Ja, du kan altid nå dig op. Roligt, kan altid nå dig op. Så nu. Ja! Se, du kan sagtens nå op og lægge tryk på, Asger. Hey, kom nu ind, jeg siger. Yes. Bare kast den op mod målmanden. Op, hans bil. Det var blevet dømt af andre. Ja. Kom bare, vi skal have en, det er ikke dig, jeg skal have. Ja, så skal der presses, han må ikke komme til afslutning, Ja, rolig, Aline. Skub over! Ja, hvad så? Ja. Kom, Bryd. Kom igen, Bryd. Hvis du er i tvivl, så bare arbejde hårdt. Målmand, rolig. Ordentlig fart i afleveringerne. Yes. Det er godt, Kenneth. Sæt ham. Bryd. Fortsæt! Prøv med venstre, vær modig. Ind i feltet med den! Ind i feltet! Se hvad der sker. Først. Ja! Kom så, jeg siger! Hvad så, jeg siger? Kom her, min ven. Godt, vi bliver ved. Kom, hurtigt. Vi bliver ved. Rolig, Asger. Rolig. Forsvar, Asger. Rolig. Stille! Ja, det er godt spil. Først gang. Jeg reparerer. Kom med, Bryd. Godt, Aline. Ja. Aline! Det er fint, godt snakket videre. Vis dig igen. Kom igen. Ja, prøv med venstre, prøv. Ja! Asger! Bryd! Han tur, ikke mod. Prøv, min ven, når du har den. Okay? Vi var ved, vi skal. Gutter, vi lukker den her kamp med det samme nu. Vi lukker det.
gør ikke noget. Jeg siger, ja, det er anden gang, jeg så det godt. Skid med det. God ting. Jeg siger, det er lige meget. Fuck det. Helt tilbage. Yes, sådan. Vi er klar at køre. Vi lukker den kamp nu. Kom bare, Bryde. Vær klar. Kom bare, Bryde. Stop, prøver. Sådan. Kom, tryk på ham, Bryde. Tryk på ham. Tryk på ham. Tryk. Hold trykket på ham, når han bliver farlig. Kom igen, kom igen, kom igen. Sådan, Carlos. Hjælp ham, boys! Hjælp ham med! Tilbage, Elis. Lidt tilbage. Jeg skal falde ind i midten. Falde ind i midten. Prøv at se ham der. 10'er. Jeg siger tilbage. Videre, Asger. Videre, videre, videre. Det er en god aktion. Godt. Bryd. Spark på kassen. Ja, Bryd sparker. Amen. Ind og følg op. Kette. Jeg siger. Ind på målmanden. Pas på, hvis de bryder den. Du ikke ligger for langt fremme. Bare hak på kastbryd. Godt sparket, Bryde! Godt sparket, Bryde! Jo, der er hjørnet. Jeg skal lægge dig klar. Godt, Asger. Bare træk ud til siden. Så du kan blive spillet. Ud til siden. Ja, ud til siden. Jamen, du skal lægge den længere ud. Asger, rolig. Vi har folk derinde tilbage. Du forsvarer, Asger. Kom bare tilbage lidt der. Yes, sådan. Det er fint. Yeah! Hurtigt, hurtigt! Ja, det er godt, Bryde. Ind og vær med, jeg siger. Der vil jeg gerne kunne høre, du råbe til Kette. Jeg er fri! Spil! Så du hjælper ham, fordi du er faktisk fri. Kom igen, Kette! Asger næste gang. Pres, pres, pres! Sådan, pres, Bryde! Ja! Godt, Asger! Kette! Kette! Amen! Næste gang! Ja, træk dig bare lidt, jeg siger. Træk dig lidt. Du kan altid løbe derind. Og rolig, rolig. Ja, så på. Ja, der.
Bare med, Amen. Theo er... Amen! Amen! Hurtigt ud, Amen, hurtigt ud. Og så er der pause. Og kanterne lidt ned, kanterne lidt ned, kanterne mere. De laver en lang, kanterne ned. Theo også lidt. Right, get ready for the next round of matches. We've got 3 rounds of matches to go before we have the break and head off into the final rounds. 3 Runden haben wir noch in der Zwischenrunde, 3 Spielrunden in dieser Zwischenrunde und dann geht es in Finalrunden. Und das sind die Paarungen für die Runde 3.